Velkommen til gudstjeneste søndag den 26. april. I dag vil jeg give et lille indlæg på de her cirka 10-12 minutter. Og ellers er du velkommen til at deltage i live lovsang kl. 11 på kirkens Facebook-side eller på Gospelkirkens Facebook-side. Jeg vil starte i dag med at læse fra Matthæus 12 og nogle af de første vers. På den tid kom Jesus på en sabbat forbi nogle kornmarker. Hans disciple blev sultne og begyndte at plukke aks og spise. Da fariserne så det, sagde de til ham, Se, dine disciple gør noget, som det ikke er tilladt at gøre på en sabbat. Da jeg skulle forberede mig til i dag, så synes jeg, det var lidt underligt at skrive, det er en mærkelig tid, vi lever i som om det skulle komme en overraskelse for nogen af os. Men det er faktisk mærkeligt, synes jeg, på mange planer. Og jeg tror sådan set også, at vi kan mærke, at det her ikke nødvendigvis bare er sådan et øjebliks mærkelighed, men at der er ting, der vil være mærkelige i lang tid, og måske endda nogle ting, der vil være mærkelige for altid. En af de ting, jeg sådan hæfter mig ved, det er, at jeg ofte hører det udtrykt. Der er ting, vi tænkte var sikre, men som vi nu kan mærke ikke længere er sikkert. Det er jo ikke sikkert, det er udtrykt sådan, men jeg hører det sådan i forskellige varianter rundt omkring mig. Sådan for mig selv, så synes jeg faktisk, at jeg forsøger at leve meget bevidst om, at det ikke er alting i den her verden der er sikkert endda måske langt fra. Og alligevel så kan jeg mærke sådan en overraskelse hos mig selv, at når jeg nogle gange så stod jeg i ting, hvor jeg tænkte, jamen det vidste jeg da, hvor var henne, eller det vidste jeg da, hvordan var, og nu er det forandret. Og jeg kan endda mærke, at jeg tænker ved mig selv, gad vidst, om det er forandret for altid. Så jeg tror sådan set, at vi alle sammen oplever det på en eller anden måde, at der er noget mærkeligt. Det er anderledes. Og der er noget, der er markant anderledes. Nogle gange så er det jo også helt små ting, man kan blive forundret over. Jeg kom til at tænke på bare afslutningen af et hver godt eventyr, at de levede lykkeligt til deres dages ende. Det er i hvert fald ikke andet end eventyr lige nu, føler vi og hvordan ser det hele ud. Men jeg tror faktisk, det er sådan meget menneskeligt for os, at vi stopper det hele ned i en kasse, eller gerne vil have det i en kasse, så vi ligesom kan vide, hvordan ser det hele ud, hvordan er fremtiden. Øh, lige i øjeblikket er der en del politiske partier, som gerne vil have regeringen til at sige, hvordan ser det ud på det og det tidspunkt. Og jeg synes jo, det må være en umulighed at svare på, når sandheden er, at fremtiden lige nu, den afhænger helt nøje af, hvad vi gør i det her øjeblik. Så det er jo først, når vi kommer hen til fremtiden, at vi kan se, har vi ageret rigtigt nu. Og der kan vi først beslutte, når vi er ved fremtiden, hvordan skal det så se ud. En af de steder, hvor vi bare som mennesker agerer mærkeligt, eller anderledes, eller gerne vil have en kasse, det er for eksempel, så hører vi, hvor mange må vi samles? Jamen, hvis det bliver sagt 100, så har der været folk frem og sige, nå, så samles vi 99. Og øh, jeg tænker jo godt, vi kan mærke alle sammen, bare når vi siger det, at det er nok ikke helt rigtigt. Vi vil bare gerne have en kasse, vi kan forholde os til, noget vi kan putte det ned i. Jeg er også blevet mindet om, at det på mange måder kan minde om, hvordan vi nogle gange agerer i kirkelig sammenhæng. Også i vores liv, men ikke bare i den her coronatid. Jeg kan godt opleve, at da jeg kommer øh, nogen i, i kristelig sammenhæng, som vil spørge, jamen kan du ikke bare give mig et svar på, hvordan skal jeg gøre med det og det? Sådan det åbenlyse spørgsmål, det er når vi snakker om, hvad er det, jeg skal være med til at give økonomisk. Kan du ikke bare sige et beløb? Kan du ikke bare sige, hvordan det skal være? Så har jeg en kasse, jeg kan forholde mig til. Eller hvis vi putter det endnu længere ned, er der da slet ingen regler for, hvordan man skal gå klædt her? Ah, de fleste vil nok sidde lige nu og, og ryste på hovedet lidt og sige, det, det, det har vi da ingen regler for i Sønderborg Frikirke. Nej. Men så kunne jeg jo så bringe følgende spørgsmål op. Burde der ikke være regler for, om man leder en gudstjeneste i kort bukser eller i Eller burde der ikke være en regel for, om man gør det i strømpesokker eller bare endda? Eller for at sætte det lidt på spidsen? Eller må man plukke aks og spise af den på en sabbat? Ja, jeg ved godt, det er jo sådan lidt at, at drille lidt. Men det er bare nemmere, synes vi, hvis vi har en regel for vores påklædning. Og selvom jeg egentlig dybest set synes, det er et ret ligegyldigt spørgsmål i den her meget store sammenhæng, så vil jeg også bare gerne erkende, at selvfølgelig fylder det, at vi går nogenlunde pænt klædt, synes vi. Men min ære er sådan set ikke at, at starte en snak om tøj eller påklædning eller hvordan det ser ud. Men bare det at påpege, at vi aller oftest, og måske endda for ofte, finder det meget nemt og lettere at håndtere. Hvis ting bare er puttet ned i en kasse, ned i nogle regler, så ved jeg, hvad jeg skal forholde mig til. Men det bliver sådan set et problem, hvis det også er sådan, vi udlever vores tro. Altså i hvert fald, hvis vi kan høre det sådan derhjemme på arbejde eller i familien. For din tro, den er ikke sådan en tro, der kan stoppes ned på en formel. Og så ved du svaret på de udfordringer, du mødes. Du har endda en lille facetliste, du kan slå op i, og så kan du se, når det er sådan, jeg skal gøre på det og det spørgsmål, eller den og den udfordring. Jeg mener sådan set, at min fornemmeste opgave som præst, det må faktisk være at hjælpe dig hen til et sted, hvor du selv kan mærke og forstå, hvad Guds vilje er for dit liv. Om det er coronatid eller ej, så er der ingen, der kender fremtiden, før vi er der. Vi kender ikke udfordringerne. Du kender ikke svarene. Du kender heller ikke de ting, der måtte støde til dig. Da Jesus han gik bort, der lovede han os jo, at han ville sende heligånden og Helligånden skulle komme i vores indre og fortælle os, hvad der er Guds vilje. Personligt så oplever jeg ikke den her Helligåndens tale som sådan en eller anden klar og tydelig stemme. Da jeg sådan skulle prøve at sætte ord på, så må man jo prøve at finde noget, der ligner, for hvordan beskriver vi det? Jeg oplever det nok mere som sådan en intuition, vil jeg kalde det. En intuition, som er blevet mere og mere klar, både gennem årene, men også fordi det har fået lov at blive trænet. Og vi har faktisk nogle instrumenter, vi kan bruge til at træne sådan Guds stemme i vores liv. Til at måle på, om den her intuition er givet af Gud. Og de ting, vi kan bruge til det, er sådan set at holde det op i lyset af, om det også skaber de ting, som Guds rige består af. Når jeg gør noget, skaber det glæde. Når jeg gør noget, skaber det fred. Eller når jeg gør noget, skaber det så retfærdighed. Jeg kan også mærke, at jeg er inde i mig selv, fordi jeg har forsøgt at øve mig i at lytte efter det, der sker derinde. Nu bare kan jeg måske mærke sådan en følelse i mig selv, der siger, jamen det her, det er bare det rigtige. At gøre. Og det er ikke nødvendigvis det rigtige for mig. Det er ikke nødvendigvis det rigtige for alle. Men det er det rigtige i forhold til Guds rige. I forhold til at fremme retfærdigheden. I de fleste tilfælde vil jeg nok sige at her i livet, der handler jeg. Jeg handler først. Og jeg vil ikke sige, at jeg tænker bagefter. Men jeg kan godt spørge mig selv bagefter, når jeg støder i noget, som jeg overraskes over folks reaktion på, eller, eller hvad det er. Var det her retfærdigt? Skabte det fred, det jeg nu gjorde? Nogle gange så har det vist sig, at jeg tænkte, nej, nah, det var ikke så godt. Og så øver jeg mig i at finde ud af, hvordan kan jeg genetablere freden? Det betyder jo at fra tid til anden, så må jeg jo ringe folk op og give dem en undskyldning eller, eller bede om tilgivelse. Men det kan også lige så godt være, at jeg må tage en samtale om, hvorfor jeg sagde, som jeg gjorde. Og på den måde får jeg øvet mig i at mærke efter, at det er Guds rige, jeg er med til at bringe. Noget af det, man er det bedste, synes jeg, man overhovedet kan opleve, det er, når man uden man tænker sig om, får gjort det rigtige og oplever, at mennesker bringes til frihed i forhold til deres liv. Jeg tror, vores liv er langt mindre forudsigelige og sikre, end vi overhovedet gør selv det klart. Der er nogle gange, vi siger til hinanden, ja, det hele kan jo være slut i morgen. Men jeg er ikke helt sikker på, at det er før det er sådan nogle sider, vi står i nu, at vi virkelig får tænkt det igennem. Og måske er det så også en af de gode ting i sådan en krisetid. At det kan hjælpe os til, at vi ikke længere sådan på falske præmisser sætter vores lid til ting, som dybest set ingen varig sikkerhed er i. Og måske kan det hjælpe os til at stole mere på Gud og Helligåndens tale i vores liv. Sådan så vi hver især bliver i stand til at møde både livet og den her verden med ord og med handling så giver ægte frugt hos dig og hos dem, vi møder. Amen. Lad os bede sammen. Far i himlen, tak for din kærlighed til os. Tak, at du hjælper os til at forstå, hvad der er din tale i vores liv. Det beder vi nu, hvor der er særlig krise, men vi beder det også for hele vores liv. Når vi engang er igennem krise, Far, bliv ved med at minde os om, hvad det er, du vil sige til os. Og hjælp os, at vi kan øve os i at forstå, hvornår det er dig, der siger noget. Far, lad vores liv være til velsignelse for dig og for andre. Amen. Tak for nu. Jeg vil ønske Guds velsignelse over dig. Og husk, der er Live lovsang på Facebook, hvis du har lyst til at være med til det. Tak for nu.